Du har lige sagt det der. Ja, det er en stor by med masser af mennesker og masser med... Ja, det er en stor by med store huse og masser af mennesker. Og masser af mad. Ja, men i byerne, der vokser maden ikke på gaderne. Men i byerne, der går folk på arbejde og tjener penge til mad og klæder. Ja, måske kan vi få arbejde. Godt nok er vi oppe i årene, men vi kan da bestille noget. Du må ikke gå derover. Jeg skal derover. Jeg tager en stille. En tandninger til. Måske kan vi også få arbejde. Godt nok er vi oppe i årene, men bestille noget, det kan vi da. Jeg tager en stilling, så morgen vægter jeg og vægter hele byen med min skønne sang. Nej, det går vist ikke. Nej, for i byerne bruger man ikke haner til den slags mere. Nej, der har de uger. Det der.